Jeg tror, noget af det, jeg har oplevet i Finance, det var, at vi brugte utrolig meget energi på at prøve at forudse en fremtid, som vi tog meget alvorligt. Men jeg er ikke sikker på, hvor meget værdi det egentlig gav, for at være helt ærlig. Alt det der forecasting. Altså, øh, og øh, altså et et budget, det står og består af ordet bud og gæt. Så, hvad hedder det? så vi gætter jo, altså det er best guesstimate, og så kan man sige, ja, men det er jo også best guesstimate, og det er også ok, og vi kan ikke bare famle blinde, det sidder jo begge to og, siger her, vi skal være proaktive, vi skal forudse i fremtiden, og vi skal agere ud for det. Men det er satme ikke en lang horisont, vi skal forsøge at forudsige fremtiden i. Det tror jeg ikke på. Jeg tror hellere, så vi bare skal sige, hvad er det, hvad er det, vi gerne vil opnå, fordi det bliver måske lidt reaktivt at prøve at forudsige fremtiden, fordi der er sgu da ikke nogen, der kan forudsige fremtiden. Men i stedet for at sige, hvad er det, vi gerne vil opnå, er klassisk, man skal have en vision og en mission og mål, og det har vi også, det er vores strategiske platform, og den bruger vi en del energi på at tale om. Den skal vi have. Men så måske have et eller andet helt konkret mål. Big, hairy, audacious goal. Det skal du have 10 år ude i fremtiden. Ikke? Og det skal være altså moonshot. Og så er det bare det, du fokuserer på. I stedet for, hvad kan der ske om et år, hvad kan der ske om to år, og måske det, og måske det, og så, lægger vi, så skriver vi nogle lange beredskabsplaner om, og hvad sker der det, og så videre. Ikke? Og vi havde alle sammen halve pandemiplaner liggende, men da COVID, COVID da corona så kom alligevel, så gik vi alle sammen lidt i panik, og hvad fanden gør vi egentlig nu? når lad os lige kigge i beredskabsplanen. Ja, okay. Kan vi bruge den til noget? Ja, ja, og så alligevel, altså så alligevel, så tror jeg sådan set også på, at det er en god idé at have nogle beredskabsplaner. Så, så jeg er meget sådan splittet på det her spørgsmål på en eller anden måde. Ikke? hvor jeg tror, at man skal passe på, med at ikke bruge alt for meget energi på at forudsige fremtiden alt for meget, men alligevel have gøre sig lidt bevidst omkring det, hvad man kan bruge det til. Så tror jeg også bare, at nu sagde jeg det her med, at ledere skal passe på med at over- og undervurdere sig selv. Vi er jo også utrolig meget udsat for, som du selv siger, Nick, som jeg tror også, du siger, det siger, Brian. Altså, det er jo omgivelserne, i høj grad bestemmer, hvad der, der, sker. Det går rigtig godt for os i Bring lige nu. Vi gør også et rigtig godt stykke arbejde med det, vi kan og sådan noget, men vi taber jo ind i et marked, der hedder e-handelsmarkedet, som er i vækst. Det er jo ikke Bring, som har etableret e-handelsvæksten, det er jo samfundet og den struktur, som vi er en del af. Ikke? Og så kommer der lige corona på toppen. Det er heller ikke noget, vi har bestemt. Altså, der var ingen, der kunne forudse det alligevel. Så vil jeg hellere bruge min energi på at fostre en kultur, som er forandringsparate. Det er vel lidt det, du også sagde, Brian. Altså, hvor at når der så sker nogle forandringer, vi så kan agere hurtigt omkring det. Altså, at kunne acceptere usikkerheden og kunne acceptere, at man ikke har kontrol over alting hele tiden. Det er i hvert fald en del, jeg oplever i, i, i mit lederskab, både personligt selv. Jeg kan også se det hos mine egne ledere og kolleger for den sags skyld. Vi vil gerne have kontrol med det hele. Vi kan ikke få kontrol med det hele. Og altså, det er jo i virkeligheden det, der er vores job som ledere. Det er, når der er noget, der ikke fungerer. Fordi når det hele fungerer, så burde vi i princippet blive hjemme og holde fri. Vi opererer i de der 1, 2, 3 der ikke fungerer. Og så er der de der 98, 97 eller 98 procent, der egentlig bare fungerer og kører. Og der skal vi få guds skyld bare lade folk være i fred. Ikke? Selvfølgelig komme ud og sige, det er godt arbejde, og det kører og altså, opmundt, og positivitet omkring det også. Jeg tror som leder nogle gange kan man godt køre sig selv lidt sur i, at det hele tiden er problemer og problemer og problemer, vi opererer med. Men det er... Det er jo også det, ledelse er. Det er at håndtere problemerne. Så det skal vi også bare kunne sænke skuldrene og sige, nu går vi hjem fra arbejde, og så stempler vi lige ud, og så siger okay, jeg kunne ikke fikse det hele dag, vi starter forfra igen i morgen. Ikke? Der hvor paradokset for mig kommer ind, det er, at vi nogle gange som ledere kan se et problem, og hvis vi så tager den politiske ekvivalent, så er der nogle ministre, der bliver stillet op i TV2 News, og får stillet et eller andet konkret problem med et eller andet, der skete, der var uheldigt, og så bliver der indført syv forskellige regler for det. Men det var en outlier, så måske vi bare skulle acceptere, om der skete en fejl videre. Ekvivalent til det i vores i virksomheder kan jo så være, at vi ser et problem som ledere. Jeg som leder tager fat i mine leder eller mine medarbejdere for den sags skyld, og vi skal løse det her problem, og de ser alle sammen lidt stressede ud i hovedet, og de har ikke lige båndbredde nok, som du selv siger. Hvad gør vi så? Så finder vi nogle statsfunktioner, der kan løse problemerne for os. Så siger du også traf beslutningerne. Men i min verden, så falder det tilbage på ledelsen, fordi det er ledelsen, der skal træffe beslutningerne. Der, hvor paradokset kommer ind, det er, at vi prøver at frigøre nogle ressourcer ved at tage nogle forskellige fagelementer ud af ledelsesopgaven, øh, økonomistyring, altså at være, drifts, at være driftsleder, har jo også et økonomistyringselement i sig. Det er jo selvfølgelig ikke helt, at vi skal sidde og lave skatte til, altså momsindberetninger osv., det foregår over i økonomiafdelingen. Men at kunne lave en eller anden form for økonomiopstyring, øh, der skal følges op på, hvad bruger vi pengene på osv., det er jo lederens ansvar, det er jo ikke økonomichefens ansvar. Det samme med HR. Det er lederens ansvar, at vi vælger de rigtige. Det er også lederens ansvar at tage konflikterne, når de opstår osv. HR kan være en støttefunktion til det her. Så det vi ikke må gøre, når vi putter de her støttefunktioner ind, det er, at vi putter ansvaret væk fra ledelsen. Altså det skal vi virkelig passe på med, fordi vi har travlt og ikke har tid eller ikke kan overskue det. Det er ikke stabsfunktionernes ansvar, de her ting her sådan set, men de skal jo være der og have fagligheden og støtte op. Ikke? Paradoxet opstår så i, at vi ansætter stabsfunktioner, til at løse nogle ting, vi ikke selv kan overskue, men det, der så sker, der, er, at statsfunktionerne sætter nogle statusmøder op og sender nogle politikker ud, som i virkeligheden så dræber lederne med de her ting, som de var måske i virkeligheden ikke det, de havde behov for, vel? Og så har vi lige pludselig en, spiral, en dum spiral af cost of communication and coordination, fordi hver eneste gang, du ansætter en person i en organisation, så skal den person også have noget information, og det skal koordineres, og det bliver en eksponentiel funktion, fordi hver gang, du sætter en prik ind på det her, Kort. To personer ansat i virksomhed, de skal bare snakke med hinanden. En skal bare snakke med sig selv. Tre, så, så skal vi snakke. Så er der ligesom tre kommunikationsveje. Fire, så er der fire kommunikationsveje plus på kryds her. Så er vi oppe på seks. Så det bliver en eller anden eksponentiel funktion, jo flere mennesker vi ansætter. Ikke? Så nogle gange så ansætter vi nogle flere mennesker, men får endnu mere travlt. Og så får vi faktisk skabt et problem, i stedet for at løse et problem. Ikke? Det, skal vi også, det tænker jeg også, at man skal have med i baghovedet. Øh, når vi taler det her med støttefunktioner HR, er jo specifikt her, som vi jo egentlig taler om. Ikke?